Bornholms Energi og Forsyning arbejder hver dag for et mere bæredygtigt Bornholm, til gavn for både bornholmerne og øens natur. Derfor er vi også optaget af, hvordan vi passer godt på vores grundvand, og hvordan vi kan bruge vores ressourcer smartere. I dag bruger vi grundvand på mange forskellige måder. Til drikkevand, til industrien og til vanding af marker. Men hvad hvis vi nu brød med den traditionelle måde at tænke vandets kredsløb på? På Svaneke Renseanlæg har vi gennem det EU-finansierede Interreg-projekt Waterman undersøgt og testet, hvordan renset spildevand kan genanvendes. Bornholms Energi og Forsyning er partner i et internationalt samarbejde med 6 andre lande fra Østersøområdet. Her har vidensdeling og fælles læring givet os lokale kompetencer, så vi er bedre rustet til at imødekomme fremtidens udfordringer med de ændrede regnvejrsmønstre, som klimaforandringerne fører med sig. Lokalt på Bornholm har vi arbejdet med 2 studier. Det første i Svaneke er et pilotanlæg, et sandfilter, der forsinker vandflowet og indsætter et ekstra rensetrin for spildevand, der allerede er renset. Med denne løsning tester vi, om Bornholms Energi og Forsyning kan levere vandkvalitet til landbruget efter en ny EU-forordning, hvor der er et mindstekrav ved genbrug af renset spildevand. På Svaneke Renseanlæg kommer renset spildevand ind i sandfilteret. Spildevandet giver næring til et lille økosystem af mikroorganismer og alger. Mellem vand og sandlag ligger en biofilm, som er en blanding af forskellige bakterier, der reducerer mængden af E. coli-bakterier betydeligt. Vandet kommer ud af filteret og kan i princippet bruges til vanding af f.eks. foderafgrøder. I vores eget drivhus har vi også testet vanding af spinat som et demonstrationsforsøg med det ekstra rensede spildevand. Det andet studie er baseret på livscyklusanalyser, der sammenligner fordele og ulemper ved at bruge renset spildevand frem for afsaltet Østersøvand til Power-to-X. Analysen viser, at renset spildevand har et betydeligt lavere CO2-aftryk og et lavere energiforbrug per kubikmeter procesvand. Risikoen for iltsvind reduceres også. I Bornholms Energi og Forsyning kan vi altså konkludere, at der er fordele for både miljø og økonomi ved at bruge renset spildevand i en fremtidig bornholmsk Power-to-X-produktion. Igennem Waterman-projektet har vi i Bornholms Energi og Forsyning fået viden og kompetencer, der vil hjælpe os med at udvikle vores fremtidige spildevandssystem. En viden, vi også deler med både de bornholmske landmænd og lokale myndigheder. Som et kommunalt ejet forsyningsselskab, der er sat i verden for at gøre en positiv forskel på Bornholm, søger vi naturligt det lokale samarbejde, når vi skal finde løsninger på fremtidens udfordringer. Selvom vi i Bornholms Energi og Forsyning renser vores spildevand til langt under grænseværdierne, så har arbejdet i Waterman vist, at der er potentiale for at recirkulere endnu flere ressourcer. Til gavn for både øens natur, bornholmerne og vores fælles fremtid. Hvis du er interesseret i at vide mere, kontakt Paulo Silva fra Innovation og Forsyningsplanlægning hos Bornholms Energi og Forsyning.